Hej, velkommen til denne videopræsentation af appen Context, Conversational Text. I denne video vil jeg give dig en kort præsentation af applikationen, og samtidig vise dig, hvordan den er bygget teknisk. Så lad os kigge lidt nærmere på, hvad appen Context indebærer. Det første man ser i applikationen er en oversigt over 6 forskellige kategorier. Trykker man på et af kategorierne, f.eks. Library, får man en liste over danske sætninger med engelske oversættelser. Disse sætninger er eksempler på, hvad brugeren kan anvende til at starte en samtale med et andet menneske, som f.eks. ved biblioteket. Det kan dog være svært at vide, hvordan man skal udtale den danske sætning ved bare at læse den her. Så det man kan, er at trykke på et af disse listeelementer, hvor man så kommer ind og får flere detaljer omkring den relevante sætning, som f.eks. den fonetiske lydskrift her. Men et af de specielle elementer ved denne app er denne knap her. For det kan være en særlig hjælp for mange mennesker at høre, hvordan en sætning udtales, før man selv forsøger sig frem. Derfor kan man ved at trykke her, lytte til et eksempel på udtalelsen af den danske sætning. Hvad skal jeg gøre, hvis jeg gerne vil låne denne bog? En ekstra detalje, der er udviklet i den indledende proces, er inputfeltet her. Fordi appen er tilkoblet til sin helt egen database, er det således muligt at skrive en note og gemme den ved den relevante sætning. På den måde kan man gemme en kommentar, som kan være værd for appen at minde dig om på et senere tidspunkt. Her i første udviklingsproces er der mest af alt sat fokus på funktionalitet og brugervenlighed. Så derfor vil jeg også gerne kort vise dig, hvilke koder, der spiller ind ved de forskellige elementer i appen. Hvis du allerede har læst mit speciale, så er du allerede blevet introduceret til disse særlige elementer. Så det vil forhåbentlig være genkendende elementer, der kommer frem her. Hovedmenuen og dens forbindelser til de enkelte lister er skabt via en on-click listener med et tildelt intent-metode, der starter den nye aktivitet, så snart et af kategorierne bliver trykket på. Listen her er bygget med en cursor-adapter, der henter sit indhold fra databasen ved hjælp af en cursor-konstruktion. Fordi appen er forbundet til databasen, kan den således midlertidigt gemme et listelements data, og på den måde bringe den frem i appen på dette tredje display. Funktionen for at kunne afspille lyden fra databasen er baseret ud fra Androids anbefalede anvendelse af Audio Manager og Media Player. I forhold til at kunne skrive en note og gemme den i databasen, har jeg igen anvendt cursor-konstruktionen, hvor der er tilføjet en særlig on-click listener i topmenuen, således at knappen Save starter en update-kommando over for databasen, som i øvrigt er bygget via SQLite. Denne applikation, Context, er bygget og udviklet i forhold til mit kandidatspeciale. I bilag 6 i specialet kan du finde en vejledning til, hvordan du selv kan installere programmet Android Studio, og via den kører applikationen på en virtuel enhed på din computer. God fornøjelse med prøvekørslen af applikationen Context.